Jeg kalder dem for Bodils have. På en vej i Lund ligger der et hus, som så mange andre skjult af en høj hæk, men med en fin indgang. Og inden for lågen aner man straks, at haven er lidt ud over det sædvanlige. Gamle takstræer klippede eller fritvoksende, og en frodig beplantning af alt det, man finder hos de mennesker, der, som man siger, gør noget ud af haven. Et hjørne som dette, med blandt andet fuglebad og bronzepelikaner. Og alle de bundplanter, som man jo nu engang har på steder, hvor der er skygge og god jord, hasselurt, vinka, buske, alle mulige buske, og der er fine martagonliljer, og der er buksbom af forskellige slags, og der er storkonvaller, ægte skovbunds storkonvaller, frodige, dem der fanger regnen, og ikke mindst masser af rhododendron. Og går man op ad den grusbelagte indkørsel ved gavlen, så ser man, at der er flere huse på grunden. At der faktisk er 4 huse, som omslutter en lille gårdsplads. Og så åbner man porten ind til gården, og det var 2 dage før Sankt Hans i det herrens år 89, og der så sådan ud. Alle haver her er fulde af margaritter, så de vandrede ind på gården. Og så fik Frans den idé at samle valmuefrø. Men før, i de mange år, var jeg ikke hjemme om sommeren her. Jeg var oppe i Halland. Ja. Men så blev det mindre Halland og mere her. Og så samlede vi andre frø. Og så stod det altså vældig godt an. Der var ikke noget, der er plantet, uden vi fik 1 kongelysfrø, sådan en lille plante på Falsterbo. Og det er ikke mere end, jeg tror, 5 år siden. Og et par små størkroser også. Og det er dem, der spredt sig sådan. Men de placerer sig jo, hvor de vil. Det kan vi slet ikke gøre noget ved. Ja, så enkelt er det. Bare frø, der får lov til at spire. 200 kvadratmeter brolagt gårdsplads, som for en lille generation siden blev holdt pinligt ren for ukrudt. Indtil Bodil og Frans Møller fandt ud af,
at ukrudt jo også kan være smukt. Så de samlede og såede frø af alskens vilde blomster, og meget af det spirede i den karrige jord mellem brostenene. Men for at det hele ikke skulle ende i en urskov af alt muligt, har man i adskillige år kunne se dette syn dagligt på gårdspladsen. Frans, der lurer, stille og roligt, fjerner græs og andet uønsket, holder balance i gårdens sommerbuket. Måske et kvarter om formiddagen, måske en halv time efter middagssøvnen, eller bare så tit han orker. Og til vinter rykkes alle de afblomstrede planter op, eller klippes af, skæres af og fjernes, og så er der god plads til næste generation af margaritter, valmuer, slangehoved og kornblomster, som dominerer i tiden omkring midsommer. Der gødes aldrig, plantes aldrig, der er næsten ingen jord, bare blomster. Og længere hen på sommeren kommer der mange andre af de vilde. Gul snære kommer der masser af, og perikum, her er en, der er sprunget ud i utide. Bakkestjernen har fået lov til at være med, og skovjordbærne, smultron, som de kaldes på svensk, vokser alle vegne, hvor der er lys nok. Og om en måned, der er der store lyslilla tæpper og puder, og jo et duft af den vilde timian overalt. Den slås med den lille gule stenurt om pladsen, der hvor det er allermest varmt og tørt. 200 kvadratmeter brosten og tusinder af vilde blomster. Et par gamle mennesker, der sidder eller hviler, drikker te eller lurer, men mest af alt glæder sig. Og Frans går ud, og vi går med, forbi gavlen med den kæmpe store klatrehortensia, som har tålt mange vintres kulde og mange sommers varme. Og så kommer vi ud i haven på den anden side af huset, som er noget helt andet end ukrudtet på gårdspladsen. Som er et lille, yderst velplejet haveanlæg i klassisk stil, formet over den velkendte symmetriske model, som kan ses i utallige store og små haveanlæg i hele Europa. Huset med lavendelhækken danner væg til den ene side, og en høj buksbomhæk med høstanemoner danner væg til den anden side. Og resten, det er altså buksbom og taks, lave hække,
former og figurer, og roser og andre blomster i mellemrummene. Det er ikke en have, man er i, men en have, man kigger på og nusser i og klipper i. Ja, hvad der skal ske i haven, det bestemmer Bodil helt. Jeg får kun instruktioner, hvad jeg skal gøre i haven. Men hun bestemmer det. Men hvad jeg skal gøre, det bestemmer hun. Det vil sige, at jeg kan jo lære noget selv. Jeg ved noget selv. Jeg ved, hvordan man skal klippe buksbomfigurer. Det er min speciale. Og så tage mælkebøtter selvfølgelig. Har du altid været glad for haven? Ja, det har jeg, men det har givet mig meget arbejde. Det er min kone, som har haven egentlig. Jeg kalder dem for Bodils have. Og hun sætter mig i arbejde, og jeg slider mægtigt i det. Hun peger på alt muligt, jeg skal gøre, jeg kan ikke nå det hele. Jeg slider i det, men hun er ret flink alligevel. En gang imellem får jeg et kys som tak, og så laver hun mad til mig, og det er jeg glad for. Ja. Sådan er det med det. Men nu sidder jeg under mit bøgetræ. Mit bøgetræ. Og kigger op og siger, at det er utroligt, at vi lykkes at få en sådan have, Bodil og jeg. Men det giver mig jo meget arbejde selvfølgelig, og det må jeg finde mig i. Men I kan se, hvis I kigger rundt, I kan ikke se en mælkebøtte nogen steder her. Jeg stikker dem op. Jeg går rundt med min kniv. Så hurtigt jeg ser en mælkebøtte, så stikker jeg den op. Så det er vi helt fri for. Og det er jo dejligt. For hvis man lod dem gro, så havde det hele været mælkebøtter. Naboen har næsten kun mælkebøtter. Men jeg kan holde vores frit. Ja. Men det beundrer du ikke sådan noget, at jeg kan virkelig holde det frit fra mælkebøtter. Hvad så med alle de andre ukrudtsplanter, I har inde på? Det hedder på svensk maskros, og på latin Taraxacum vulgare. Og dem hader jeg. Hvad med alle de andre ukrudtsplanter, I har i haven? Dem hader du ikke? Vi har da ingen ukrudtplanter. Bælliserne er der ikke ukrudt, er det det? Smørblomsterne er der ikke ukrudt. Jeg ved ikke, hvad det er for nogle ukrudt, I taler om. Nej, det var mælkebøtterne, som var ukrudt her. Men dem har jeg udryddet. Efter mangeårigt strævsamt arbejde. Morgen og kvæld. Ja. Men Bodil arbejder jo også kolossalt i haven. Hendes fjende, det er skvaderkål. Det hedder tjærs på svensk. Hun går der og vender halen i vejret og plukker skvaderkål i det uendelige. Og hun holder dem nok nede, tror jeg. Ja vist, Bodil plukker skvalderkål. Og det kan man få meget tid til at gå med. Der gås hverken systematisk eller gartnerisk til værks. Der går såmænd bare ture i haven hver eneste dag. Og når man så får øje på noget, der ikke skal være der, så plukker man og hiver op og bærer væk. Selvom det i dette tilfælde kunne se ud, som om man bare er ude for at plukke en buket blomster. Og i øvrigt, så er der slet ingen fare på færre på dette sted i haven. For her plantede Bodil engang nogle høstanemoner. Og de kunne lide jorden og stedet.
og voksede sig store og kraftige og bredte sig og kvalte de fleste andre stauder samt hovedparten af skvalderkålen. Et skoleeksempel på, hvor godt det kan gå, når man lader planterne bestemme selv. Og så er det, at man alligevel stiller det uundgåelige og måske lidt overflødige spørgsmål. Har det ikke været et stort arbejde at holde denne have? Ja, men altså, vi har jo gjort det med glæde. Ja, vi har kun syntes, det var morsomt. Og du siger, jeg selv elsker havearbejde. Ja. Og du desværre må jeg jo lave mad samtidig. Jeg vil helst være i haven. Og Frans har altså været, som man selv siger, han har været havemand. Og jeg kan sige, i 30 år, så har han slået græsser her med håndklipper. Og ofte. Vi har ikke haft motorklipper før for et par år siden. Og nu har vi altså fået en god hjælp i haven. Ellers kunne vi vel ikke klare det mere. Men I kan jo se, der er ukrudtet. Det breder sig, vi må jo leve med det. At det blander sig med kulturplanterne. Når du siger i æggen, nu der kommer den der krybende ranunkel. Ja, så siger det ser jo egentlig yndigt ud med de gule blomster. Og sådan her er dagene deres gøremål, deres indhold og deres mening. Trods sine 91 år elsker Frans stadig bål og brand og forsager alle økologiske principper. Brænder haveaffald af med stor fornøjelse, med masser af ordenssans og med voldsom udfoldelse af energi. Og trods sine 89 år går Bodil stadig rundt med sin rive, med sin kur på hjul. Hun nusser, hun holder øje med, hun lurer, trækker op. Og når hun får øje på noget frø, der er modent, så tager hun den lille skål frem, plukker og høster. For måske kunne der komme flere af den slags andre steder i haven. Det er den slags havearbejde, som man ikke bliver træt af, hverken på den ene eller på den anden måde, og som man heldigvis heller aldrig nogensinde bliver færdig med. Men vist nok også den slags havearbejde, som man bliver lykkelig af. Og på gode dage, så sidder man, sætter sig ned, for eksempel på en bænk, eller i lysthuset, og fortæller hinanden om det, der blev gjort, og det, der skal gøres, og lader solen skinne.
Og så endnu en have i haven. Det nederste yderste hjørne, engang græsplæne, nu en masse planter, der får lov til at vokse og blomstre og sætte frø, inden de slås med le hen på sommeren. Man kalder det en blomstereng. Der er klippet en sti igennem herlighederne til at gå på, og her får belliserne mulighed for at blomstre. Resten er her omkring midsommer domineret og margaritter endnu en gang. I frodig blanding med græs, der blomstrer på lange, svævende stængler. Ganske almindelig græs, som får lov til at gå op og fange lys og sol og dug og regn. Og hvor er det godt at se sådan noget i en have, bare en gang imellem. For ukrudtet blomstrer, den bidende ranunkel, smørblomsten er jo egentlig en ganske smuk blomst. Og skvalderkålen, når den blomstrer her, så lader selv Bodil den være i fred. Den hvide snære fylder bunden med sit flimmer af hvidt og grønt. Og engnettikkeroden, den lille, fine engnettikkerod, dukkede op et skønne år og blev modtaget med stor glæde. Dens frø, de afblomstrede hoveder, gemmer sig hernede, men Bodil skal nok få øje på dem. Ligesom hun fik øje på vibeæggenes frø og samlede dem i den lille skål. For når der er hundredvis af dem i det ene hjørne, må der også kunne blive hundredvis af dem i et andet hjørne af blomsterengen. Nogle få af de i gåseøjne rigtige haveblomster har overlevet den ekstensive drift, er måske endda blevet begunstiget af den. Martagon-liljerne har været her altid. De knejser fuldendte over de mere ydmyge ting og sår sig selv, når det passer dem. Og høstanemonerne, anemone japonica, som altså har erobret hele det fordum stavtebed. De er grønne endnu, men om få uger springer de ud med sart rosa blomster, tænder lys af solstrejf i solstrejfet. Og nederst i blomsterengen står den fine gamle bænk, som man fik lavet for mange år siden. Andetsteds står den i hvidt. Det er bedste engelske håndværk og tradition, og de er i øvrigt kopier af den bænk, som Napoleon havde i sin have på Sankt Helena. Og den slags hører også med til en have. Ligesom græsplænen selvfølgelig gør det. Den fylder ikke alverden i udstrækning, men har stort og glædeligt indhold af mos og bellis i tusindvis. Som bekendt kan de tåle at blive klippet uge efter uge, blomsterbare igen og igen. Og de hører også med i billedet af Frans og Bodils have. Og det hører med, at man for 40-20 år siden, da huset og haven blev købt, satte noget så fint som et hegn af enebærkæppe rundt om haven. Det kunne fås dengang. Det kan det vist nok ikke mere. I hvert fald vil det blive en uhyrelig dyr ting. Men hegnet står der endnu. Nogle steder skjult af egne eller naboers planter. Andre steder synligt, både indefra og udefra.
Det er ikke tæt. Det skal ikke holde hverken dyr inde eller mennesker ude. Det er der som en væg, som en dekoration, som en fin grænse. Og langs med indkørslen er det i øvrigt tilplantet med stedsegrøn kaprifol. En fin detalje. 40-20 år i vejr og vind, sommer og vinter, det bliver man smuk af, når man er et enebærhegn. En have er fast forankret på sit sted, i sine rum, og bevæger sig kun i vinden og tiden. Dyrene i haven bevæger sig på tværs, bevæger sig i både tid og rum, som det passer dem. Og bierne kommer og drikker vand i det gamle, mørnede granittro. Og selvfølgelig har haven sit liv af fugle med blandt andet den broede fluesnapper, som kær og trofast gæst hver sommer. Som belønning har den fået en ny redekasse i år. Og på gårdspladsen, der holder alligerne til. De sorte fugle, nysgerrige, tillidsfulde, vant til Bodils gamle bryststumper. Og hver aften, så pusler det. Så kommer han nussende til Frans og Bodils udelte glæde. Ham her. Jeg sov i sinde. Jeg går ud i min have, og der har jeg altid noget at lave. Så slipper sorgen, og jeg bliver glad igen. Men sig mig et vigtigt spørgsmål. Hvem var det, som sagde, at vi skulle have portvin?